2 sekunder, der er en der. Min ven lige kom ind. 2 sekunder, der er en der. Min ven lige kom ind. Du skal lige være stille, okay? Jeg skal lige vise mig en. Okay, jeg afspiller. MF sendte det i går. Mikkel med? Jeg tror, han sendte det i går. Jeg mener godt. Ja, det var ham. Det var jeg med. Jeg lukker lige ham der sådan lidt.